haft en B-felter, som er faktisk det samme som magnetiske felter, som man muligvis kan se her. Så går der så har vi en nordpol, og vi har en sydpol, og vi kan se, at det kommer fra nordaf, og så går hele vejen ud til syd, og så går det op igen. Ups. Så har vi et B-felt her rundt om. B-felter hos Ørsted. Fysikeren hos Ørsted fandt ud af i 1820, at der er en sammenhæng mellem elektricitet og magnetiske felter. Det fandt H.C. Ørsted ud af ved at sætte strøm til en leder i nærheden af en magnet, hvorefter den slår ud, som vi kunne se på videoen her. Det var en utrolig vigtig opdagelse for magnetismen, i det man nu kunne beskrive magnetiske felter, der ellers er usynlige, ved hjælp af de begreber, man kendte fra elektriske felter. Han fandt i øvrigt også ud af, at hvis man vendte strømmen om, som vi ser her, så slog magneten ud den anden vej. Men altså en meget, meget, meget vigtig opdagelse. Her der har vi en lang lige leder. Strømmen den går fra plus til minus, og elektronerne løber fra minus til plus. Med en simpel gribering kan vi finde ud af, hvordan magnetfeltet ligger. Vi tager og peger tommelfladen i strømmens retning, som var fra plus til minus, og resten af fingrene viser, hvilken vej magnetfeltet går. Således. Nu vil vi gerne kunne måle lidt på det forsøg H.C. Ørsted lavede, og til det har vi en elektrode, der sidder ned i en magnet, som er tilsluttet serielt til et amperemeter, og som så selvfølgelig sidder i en strømforsyning. Magneten står på en vægt, som vi starter med at nulstille, hvorefter vi tænder for strømmen, og vi tjekker på amperemeteret, hvor stærk strømmen er. Og vi kan se, at magneten nu trykker med en større kraft ned på vægten, end den gjorde før. Den magnetiske kraft på en leder er givet i formlen F lige med B gange I gange L gange sinus til theta. B er den magnetiske flukstæthed, I er strømstyrken, L er længden på lederen, og sinus til theta er vinklen i forhold til feltlinjerne. Og det her det er altså kraften. Det er kraften. Som Clara lige har gennemgået, så er kraften, som magneten yder på lederen, lige med den magnetiske flukstæthed for magneten, som er et mål for, hvor stærk den er, gange strømstyrken i lederen, gange længden af lederen, gange sinus til den vinkel, som lederen udgør vinkelret på feltlinjerne. B, den startede vi med at måle på vores magnet, og den var 74,1 millitesla. Strømstyrken så vi også på videoen, den målte vi til 0,54 ampere. Og til sidst længden af elektroden, og den måler vi med en lineal, og det er kun den, der som går vinkelret, altså den, som er nede i selve magneten, og som går vinkelret på feltlinjerne, vi kan bruge. Og de værdier sætter vi så ind i ligningen, og derudover så erstatter vi F, som er kraften, med vores ændring i massen, gange 9,82, fordi vi ved alle sammen, at F er lige med M gange G, som på jorden er 9,82. Og det her isolerer vi så M, og får det til 0,08 gram. Og det var heldigt, for det var så også det, vores vægt viste. Som I egentlig kan se her, så viser vægten, at der er tale om en negativ vægt. Altså at den vejer mindre, end den gjorde, da vi nulstillede den. Og det kommer sådan set an på strømretningen. Fordi den kan enten tiltrækkes eller frastøde, alt efter hvilken vej strømmen vender. Og her bliver den altså tiltrukket og hiver magneten opad. I vores forsøg kendte vi den omtalte ligning på forhånd, men havde vi ikke gjort det, havde vi rent faktisk kunne bruge det her forsøg til at udlede den selvsamme ligning. Havde vi fastholdt vores magnet og strømstyrke, havde vi fundet ud af, ved at variere længden på elektroden, at kraften var proportional med længden. Havde vi fastholdt magneten og længden, havde vi kunne variere strømstyrken og finde ud af, at den også var proportional med strømstyrken. Og havde vi fastholdt strømstyrken og længden og skiftet magneter ud,
hvis styrke vi kunne måle med et teslameter, havde vi også fundet ud af, at kraften var proportional med styrken på magneten. Altså kunne vi have gjort det hele omvendt, men vi valgte her at bruge det resultat vi fik, og så regne ud og se om vi fik det samme, og dermed også bekræfte ligningen. Thank you, far too kind.